Kolderup Gods. De første ejere på Kolderup Gods kendes i 1300-tallet. På et tidspunkt efter, at Kolderup i over 300 år var gået i arv, blev den i 1655 købt af Mogens Friis til Favreskov fra 1632 til 1674. En stor godssamler, der i en urolig og vanskelig tid var i stand til at oprette grevskab i Frihensborg og bajonetten Frijsenvold, men allerede i 1662 afhænder Mogens Friis igen Kolderup hovedgård og mølle til kronen, og derfor blev Kolderup ikke i grevskabets eje. Nu kom gods rigtigt i handel, og senere samme århundrede sælges det til grev Konrad Reventlow af Claus Holmsgott. Ved sin overdragelsen i 1692 beskrives bygningerne som bygget i 2 etager spændingsværk med en dejlig lysthave. For enden af nordfløjen var der et lille tårn dækket med spåntag, der oplyses, at også at der var lavet kostal og vognshjul uden for bondegården. Omkring hovedgården lå en dejlig frugtlund med æbler og pæretræer og en køkkenhave samt 2 fiskeparker. Den tidligere ejer skal videre have bygget Kolderup Vandmølle, der nu er indrettet til gæstgiveri. Det nutidige billede af godset med omgivelserne og Kolderup Møllekro kan altså dokumenteres så langt tilbage som slutningen af 1600-tallet.